Ej, du skal altså have fået gjort noget ved den her dør, Rasmus. Hvad? Hej med jer. Hvad siger I? Er Rasmus deromme bagved? Ej, undskyld. Har I nogensinde set Rasmus Klump? Han er jo så høj og så bred. Han kan da ikke være deromme bag ved den reol. Ej, ved I hvad? Jeg tror måske lige, at jeg går ind her og ser, om ikke han skulle ligge inde i sengen, ikke? Han har jo lige taget sig en lille lur. Rasmus? Rasmus, ligger du og sover? Hallo? Du har altså helt vildt mange venner, som gerne vil hilse på dig. Rasmus, ligger du inde i sengen? Nej. Ligger du under sengen? Det var han heller ikke. Altså, Rasmus, er du gået ud i køkkenet? Juhu! Rasmus! Er du hjemme? Ej, hvor er det mærkeligt. Jeg var helt sikker på, at vi havde en aftale her klokken 3. Hvad? Ej, prøv nu lige at høre her. Jeg har lige været inde i huset, ikke? Og jeg kiggede i sengen. Og jeg kiggede under sengen. Og så gik jeg også ud i køkkenet. Og jeg kiggede i sengen. Prøv lige at høre, jeg kiggede i køleskabet. Hvad? Hvad siger I? Er han inde i huset? Ej, jamen der har jeg jo lige været. Der var han altså ikke. Prøv at høre, jeg kigger lige om bag reolen, ikke? Det kan godt være, at I havde ret, at han måske alligevel har gemt sig deromme bag reolen. Kommer jeg og finder deroppe. Ej, siger I, han er gået ind i huset? Der har jeg jo lige været, ved I hvad? Jeg tror, han er gået ned fra fodre ender. Rasmus! Rasmus, du skal altså lige komme op nede fra haven. Rasmus, hvor er du? Rasmus! Hvad? Nej! Rasmus! Ej, hvor gjorde du mig altså bange? Går du rundt og leger gennemleje med mig? Og så du bare aftale med alle børnene, at de ikke måtte sige, hvor du var henne? Ej, altså, hvad er det for noget? Var du en rigtig drillebjørn i dag? Får jeg et kram? Ja? Det er godt med en bjørnekrammer. Hvad med en high five? Dem er du nemlig rigtig god til at lave. Sådan der. Ej, hvor var det lige godt, at vi fandt Rasmus, hva'? Men Rasmus, hvad har du lyst til at lave? Du er sulten. Okay. Jamen, er der nogen her, der ved, hvad Rasmus Klumps livret er? Hvad? Er det pandekager? Nå, så du skal ikke have noget af alt det, jeg har med her. Der er både æbler, der er kager og... Nej, det skal være pandekager. Okay, men Rasmus, er din mor hjemme? Nej, men det er bare fordi, jeg ved ikke, hvad det er, at man kommer i, når det er, man skal lave pandekager. Det tror jeg også, Rasmus ved. Hvad er det så, vi skal i, Rasmus? Alt det der. Ej, jamen Rasmus, der er jo helt vildt meget i. Jeg ved jo ikke, hvad det er, der skal i. Altså, ved du det, Rasmus? Fordi jeg ved det ikke. Du ved det godt, men det kan være, at vi kan få noget hjælp fra dig også, fordi jeg ved overhovedet ikke, hvad der skal i. Men vi kan starte med at lige give ham en kurv her. Sådan der. Ja, er det dig, der putter skrald i? Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Ved du hvad, det kan være, at vi lige skal komme det her over, så får vi lige en af kontrollørerne til at tage sig af det, ikke også? Ja. Nå, men der skal jo noget i den der kurv. Vi skal jo lave pandekager. Jeg tror, at der skal cement i. Nej, skal der ikke cement i pandekager? Nå, det kan godt være, at det var min mors pandekager. De er nemlig så stenhårde, så man skulle tro, at der var cement i her. Bum. Ej, jeg skal også lige gætte, fordi jeg er nemlig vildt god til at lave pandekager. Jeg tror, at der skal ketchup i. Nej, skal der ikke ketchup i pandekager? Jeg tror, det er nogle meget mærkelige pandekager, vi spiser hjemme hos os. Okay. Hva? Rasmus? Okay. Hvad laver du? Har han været i sukkerskålen? Rasmus, aflever. Nej, Rasmus, du er da en værre sukkerbjørn. Du skal da ikke stå og spise sukkerknaller, så nu er vi i gang med at lave pandekager. Nej, altså, det gør I da heller ikke derhjemme, vel? Jo! Mel, siger drengen. Nå, Mel, Vi laver da ikke jeg tror, det er det, som jeg måske Anton, troede, at der var cement. Laver I pandekager hjemme? Ja, Mel. Du står lige her. Ja, men jeg skal også lige høre nogle af de andre børn, hvad de tror, der skal i, ikke? Nu har vi melen, pandekagemel med tegning af pandekager. Den kommer vi lige med. Rasmus?
til dig. Nu har vi æg, og vi har sukker, og vi har pandekagemel. Hvad skal der så mere i? Hvad med nogle... Hvad? Mælk! Drengen med kasketten siger mælk. Det er da rigtigt nok. Der skal være et eller andet i, så det bliver sådan noget flydende dej, ikke? Sådan der. Mælk. Sådan der. Skulle vi så ikke sige til at blende nogle pølser, og så lige komme dem ned i dejen? Kunne det ikke være smadret lækkert? Nej. Nå. Hvad er det så, vi mangler? Der mangler der et eller andet, ikke? Syltetøj, ja, men det er jo først bagefter, når vi har lavet pandekagerne. Smør! Ja, selvfølgelig. Hvad siger du, Hansen? Vi skal jo stege pandekager. Skal der smør i pandekager? Ikke også? Sådan der. Så tror jeg faktisk, at vi er ved at være, ikke også? Ej, prøv lige at høre. Det lyder som om, at fru Klop, hun er ved at komme hjem. Hvor er det godt? Så kan hun jo hjælpe os med at lave de der pandekager, hun er så smadret og god til at lave, ikke også? Går du ikke lige ind og laver de der pandekager, og så siger lige farvel til børnene, ikke? Så kommer Rasmus tilbage med at lave pandekager til os alle sammen. Og så skal vi have syltetøj på. Lige nu skal vi jo lige lave pandekagerne først, ikke? Man kommer ikke syltetøj ned i dejen. Så, Rasmus, hils din mor og sig, hun skal lave 200 pandekager. Hvor mange kan I spise? Hvor mange her kan overhovedet i pandekager? Alle sammen, de voksne kan ikke i pandekager eller noget. Det er kun børnene. Og hvor mange skal vi lave? 300? Okay, Rasmus, 310 pandekager, så tror jeg, der er nok til os alle sammen. Pandekager, det er noget for mig. Du ved det sandt, jeg siger aldrig nej. Fikse mad og honning er skønt, men jeg spiser gerne pandekager all rundt. Jeg spiser gerne pandekager all rundt. Det kan altså godt være, at I skal lave det om til 500 pandekager. Det er bare fordi, der er lige pludselig kommet rigtig mange mennesker. Jeg tror altså ikke 310 er nok. Så 500 pandekager. Er I klar? 1 til mig. 1 til 5 til dig. 1 til mig. 1 til dig. Pandekager, det er noget for mig. Du ved det sandt, jeg siger aldrig nej. Fikse mad og honning er skønt, men jeg spiser gerne pandekager all rundt. Spiser gerne pandekager all rundt. Spiser gerne pandekager all rundt. Prøv lige at se det alle sammen. Nu er Rasmus ham med alle pandekager. Nej, den er tom. Rasmus! Har du spist alle pandekagerne selv? Ej, prøv lige at se alle sammen. Der er slet ikke noget tilbage til os andre. Ej, Rasmus, har du lige spist 500 pandekager? Ej, det er der ikke nogen, der kan. Nå, så er der bare ikke noget til os andre. Ej, altså, hvor er du streng. Hey, skulle vi så ikke lige tage den der pandekagedans en gang til, hva'? Og så kunne det være, at vi måske kunne lære børnene. Jeg tror også, at hun når det købet katten i forvejen, ikke? Det er sådan noget, at man peger lidt med fingrene, ikke? Man starter med den højre pegefinger, og så siger man 1 til dig. Og 1 til dig. Jeg tror, pigerne der, de har været der før. Så man må gerne danse med, og de voksne må også gerne danse med. Og Rasmus, du skal danse rigtig meget med, fordi du har spist 500 pandekager. Er I klar? 1 til mig. 1 til dig. 1 til mig. 1 til Jeg tror ikke, du kan se så meget, vi går på den. Vi er nødt til at kigge. Pandekager, det er noget for mig. Det er det sandt, jeg siger aldrig nej. Fikse mad og honning er skønt, men jeg spiser gerne pandekager all rundt. Jeg spiser gerne pandekager all rundt. Kom se dig moonwalke, Rasmus. Ej, hvor er det sejt. Mine damer og herrer, Rasmus Klum. Og til alle jer, som er mødt op her i dag, vi laver en lille kø op i det her hjørne. Jeg kan se, at der er mange, der allerede står klar. Man kan simpelthen komme op og hilse på Rasmus, eller give ham en krammer.
Sørg for at give ham en plads, fordi han er en stor bjørn, ikke? Så op i køen med jer, så skal I nok få et kram alle sammen.